Vi vil nu bevise integralregningens hovedsætning, som lyder: lad f være en ikke-negativ funktion, der er kontinuert og monoton i intervallet a til b. Så er arealfunktionen ax, der angiver areal under grafen i området fra a til x, en stamfunktion til f. Det vil sige, at store ax er differentiabel, og a mærke x er lig med f af x. Vi definerer ax fra sætningen som værende arealet under grafen, og vi ønsker derfor at vise, som der står her i sætningen, at vise, at ax er differentiabel. For at kunne bevise det, benytter vi tretrinsreglen, som vi også kender fra differentialregning. Og det første trin i tretrinsreglen er at opskrive sekantændningen, som vi har gjort her. I trin 2, der skal vi omskrive sekantændningen til noget, vi kan arbejde videre med. Så først så betragter vi tælleren, som er toppen af brøken. Vi har også tælleren her. Og der er ax til 0 arealet under grafen fra a til x0, altså dette stykke. ax 0 plus h er arealet under grafen fra a til x0 plus h, altså dette stykke. ax0 plus h minus ax0 er altså arealet under grafen fra x0 til xh, altså dette stykke, det gule. Da vi ikke kender funktionen f, da det bare er en fiktiv, så kan vi ikke foretage en direkte omskrivning af arealet. Så vi bliver nødt til at sætte nogle størrelser på. Og vi ved, at vores gule areal er mindre end det lille rektangel, altså fra x0 til f af x0, altså det her areal. Men vi ved også, at det er mindre end det store rektangel for f af x0 plus h gange h, altså det her areal. Og derfor så kan vi sætte vores størrelser på her, som vi har gjort her. Så der står bare, at f af x plus 0 er mindre eller lig med x af 0 plus h minus x af 0 er mindre end f af x0 plus h gange h. Dividerer vi det hele med h, så får vi denne, og da vi dividerer, så går vores h'er ud med hinanden, og vi får sekantændringen. Vi udnytter nu, at grafen er kontinuert, altså at der ikke er nogen spring eller huller i grafen, for så kan vi lade h gå mod 0. Det betyder, når h går mod 0, vil tallet til venstre blive stående på f af x0, mens tallet til højre vil nærme sig f af x0 stille og roligt mere og mere. Men sekantændringen vil hele tiden blive klemt inde mellem disse to tal, så den vil jo også nærme sig f af x0. Så det er det, der står der. På den måde har vi bevist hovedsætningen. I remember when we were driving in your car. Speed so fast, I felt like I was drunk. City lights stay out before us, and your arm felt nice wrapped around my... Vi vil nu bevise arealberegningen, og vi vil bevise sætning nummer 5, og den lyder således her. Lad f være en ikke-negativ og kontinuer funktion f i intervallet a-b. Arealet under grafen for f kan da beregnes ved formlen fb minus fa, hvor stor f er en vilkårlig stamfunktion til f. Vi ved, at ax det er en stamfunktion, og ud fra definitionen på den, der ved vi, at a i punktet a, der er arealet under grafen 0, og at i punktet b, der har vi arealet under grafen. Det har vi her. Nu lader vi store f være en vilkårlig stamfunktion, så den har vi altså her, med en konstant bagpå. Vi skal udregne udtrykket fb minus stor fa. Vi sætter nu stamfunktionen, den vilkårlige stamfunktion, ind
i udtrykket. Så vi kan se her, at store FB, den bliver så til store AB plus K, og store F til A bliver store A plus K. Vi har altså nu sat stamfunktionen ind i udtrykket. Vi kan fjerne parenteserne rundt om stamfunktionerne ved at ændre fortegnet ved K her. Så nu står der altså store A til B plus K minus store A til A minus K. Nu går K og K, de kan gå ud med hinanden, de to konstanter. Fordi at plus K minus K, ja, det går ud med hinanden. Så nu har vi altså tilbage store A til B minus store A til A. Og det er areal under grafen. Fordi vi havde, at i punktet B, det var arealet under grafen, og punktet A, det var 0. Så hvis du tager arealet under grafen og trækker 0 fra, jamen så vil du få arealet under grafen. Og det kan vi så se, at hvis vi ændrer det store A til det store F, så er det ens med udtrykket op fra sætningen. Det kan man også skrive som med det bestemte integrale skrivemåde. Og her har vi den øvre grænse B, som er arealet under grafen i vores tilfælde, og den nedre grænse A, som er det laveste, som var i vores tilfælde 0. Og så indskrive udtrykket.